God aften og velkommen til Copenhagen Open 1997 i vores første transmission her fra dette års turnering. Gælder det først Frederik Federleins kamp mod den 8. seedede tjekke Daniel Vasek. Og det er den værst tænkelige lodtrækning for Frederik Federlein, for den stærke tjekke er kommet direkte fra en finaleplads i en stærkt besat turnering i Rotterdam. Så det er en formstærk tjekke, Federlein skal op mod, og det er samtidig en spiller, som tidligere har gjort det godt her i Copenhagen Open. I 1994 nåede Daniel Vasek nemlig frem til finalen her i Copenhagen Open, en finale han dog tabte til en ung fremadstormende russer ved navn Yevgeni Kafelnikov. Men turneringen igennem viste Vasek, at han er en rigtig giftig spiller på et så hurtigt underlag som her i KB-hallen. Og Frederik Federlein var der heller ikke ovenud begejstret efter lodtrækningen. Den er jo ikke faldet helt ud i min favør, men sådan er det jo en gang imellem. Man kan jo ikke selv bestemme, hvem man møder, og det er klart, det er nok den værste at møde lige for tiden. Det er nok Daniel Vasek, men sådan er det. Det er der ikke nok at være, så må jeg yde mit bedste og håbe, jeg kan vinde alligevel. Hvordan vurderer du din egen chance for at gå videre? Jamen, jeg vurderer dem da godt. Jeg synes selv, jeg har spillet rigtig godt nu, men det er klart, jeg vil gerne møde den anden end ham. Men sådan er det. Nu må jeg altså se positivt på det og så spille min chance. Spille det jeg kan, og jeg har spillet her på det sidste rigtig godt, synes jeg selv. Så jeg tror da på, at der er gode chancer. Det er klart, at jeg skal spille optimalt for at slå Daniel Vasek. Det er der ingen tvivl om. Ja, Christian Larsen. Frederik han siger, at han skal spille optimalt. Men er det godt nok til at slå Vasek? Nej, det kan blive en meget, meget svær kamp for Frederik. Selvfølgelig så kommer Vasek efter at have slået Goran Ivanisevic i semifinalen og spillet to tiebreaker med Krajicek. Det må jo være en medvindspiller, der kommer. Han tror på sig selv. Han ved, at spillet fungerer. Så det ser meget, meget svært ud for Frederik Federlein. Hvis du nu var Frederik Federlein, hvordan vil du så gribe aftens kamp an? Jamen, jeg vil være meget, meget sikker på, at min første serve kom ind. For det er klart, at vi skal have duellerne over i Vaseks servepartier. Det skal være sådan, at Frederik Federlein relativt enkelt vinder sin serve. Derefter så skal han jo simpelthen få returneret lige ned i fødderne på den lange Vasek. Han er høj, han er tynd, kan have lidt svært ved at komme ned i knæene. Det er en mulig åbning. Så er vi i ny Danmarks rekordtid kravlet op i kommentatorboksen, hvor vi burde være parat til denne første runde kamp mellem altså Frederik Federlein og Daniel Vasek. Her har vi Federleins data på skærmen, som vi ser 26 år og har indtjent $327.000 i sin karriere. Omregnet til danske penge er det ikke flot. Her er det små 2 millioner kroner. Og her er altså Vasek. Daniel Vasek. Tjekke, men bosat i USA. Og vi kan se her, der står rangering 46. Han er gået ind i Copenhagen Open som nummer 72 i verden. Men er på grund af sin finaleplads i Rotterdam i sidste uge, er han altså avanceret hele 26 pladser. Og en præmie indtjening i alt på lige omkring 14,5 millioner kroner. Og her dommeren Kevin Craven fra England. En god bekendt af folk her i Copenhagen Open. Han var også dommer her i 1996. Skal altså dømme denne første rundekamp mellem i billedet Frederik Federlein og Daniel Vasek. Og det er tjekken, der skal starte med at serve. Start af Frederik Federlein. Og som vi var inde på i indledningen, så er det altså uhyggeligt vigtigt, at Frederik han får fat i tjekkens server. Daniel Vasek er en fremragende dobbeltspiller også, så det er en af grundene til, at han er så god en server. Han er næsten fast marker med Yevgeni Kafelnikov, som vi omtalte i indledningen. De to har været dobbeltmarker i næsten et års tid nu, og vandt blandt andet French Open sidste år. Igen en god returnering fra Frederik Federlein. 15-30.
og 15-40 og mulighed for at bryde med det samme. 15-40. Tjekken overlever. Første breakpoint. Der er altså stadigvæk en enkelt mulighed for Frederik Federer, en 30-40.
fejl nummer 2 giver Vasek mulighed for at bryde tilbage med det samme. Fortsatte første sæt ud. Frederik Federlein brød Vaseks serv endnu en gang og tog sættet hjem 6-2. Ikke mindst fordi tjekken virkede meget ukoncentreret og spillede langt under vanlig standard. Federlein bagud 1-2 i andet sæt.
første serveprocenterne. Federlein tager dale lidt. Bare 6 tilsvarende kravle lidt op. Der var jo helt nede på 39% i begyndelsen af, eller engang midt i første sæt. Nu er midt i 40'erne, men det er ikke godt nok for nogen af de to. Federlein på tavlen også i det her parti. 30-15. Selvom Barsek til synlædende server næsten lige hårdt på første og anden serven, så er det psykologisk betydning at få første serven ind. Og 40-15, det bliver måske ikke denne gang Federlein bryder Barsek. Selvom vi så noget tilsvarende i første sæt, hvor også var Barsek havde 40-15, og derefter lavede to dobbeltfejl. Det gør han ikke den her gang. Derfor lukker han sig på 3-2. Og jeg har altså vågnet en lille smule op til dåden. Ja, der er jo grænser for, hvordan han vil forlade en turnering. Så presset er på den led jo stadigvæk på Frederik Federlein. Han skal jo blive ved med at holde sin serv nu for at være med, i hvert fald så længe Barsek vælger at spille igennem. Men jeg kan garantere for, at der er meget, meget langt op til det niveau, han må have vist i Rotterdam. Og så det, han leverer her. For eksempel er det soleklart, at Barsek slet ikke kommer langt nok op til nettet, efter han har servet. Han spiller nærmest som om, at han skal have en servervinder ind, ellers er det ligegyldigt. Nogle af de flugtfejl, han har lavet, især i første sæt, det er jo flugtninger, der sidder 30-40-50 cm ude. Det er jo ikke nogen, der er tæt på at slække linjerne. Men så meget desto værre er det for Frederik Federlein, hvis Barsek vælger at spille igennem i det her sæt. For der er jo ikke nogen rytme hos danskeren. Han har nærmest været statist, mens Barsek gravede sin egen grav. Så det bliver spændende at se, om Federlein bliver ved med at holde fast. Vi kan også se her, hvor mange uprovokerede fejl tjekken har lavet. 11 mod Federleins 3. Og 40-15. Ingen slinger i valsen på danskerens side. Thank you.
Stenund. Ja, spørgsmålet er, hvorfor han er så bekymret, Varsik. Umuligt at tolke. Og hvis man så oven i købet giver ham nye bolde,
viser han her. Ja, den er lige lidt for lang. Og Scott løbet op af fætterlejen. Fra tjekkens side. Det er også noget under vanlig standard. Han plejer faktisk at ligge på et snit på godt 12 per kamp. Men det kan han jo nå endnu. Til gengæld så tror jeg, at 10 dobbeltfejl, det er ret sjældent, at en af verdens bedste servere, han laver så mange af den slags. Ja, især i betragtning af, at han er så stabil i dobbelt. Han fylder jo helt enormt. Som vi var inde på i indledningen, så er han fast dobbeltmakker med Jevgenij Kafelnikov. De vandt 4 turneringer i 1996. Det her lop
lige ved at snyde Federlein. Ja, han må blive længere, end han regner med. Så er han faktisk heldig, at Varsak løber lige ind i smashet. 40-15. Og heller ikke denne gang ser det ud til, at Federlein kommer i problemer i sin egen sav. Samtidig lille jubilæum, S nummer 10. Og 11 bringer os på A5. Hvor Federlein altså vandt første sæt 6-2, og A5 i andet sæt. Og så er Varsak en lille smule utilfreds med en af boldene og skyder den op til dommer Craven. Good, siger Craven, og så er den bold ikke med i spillet længere. Det som man kan diskutere, og det er nok det Frederik han gør, det er hvorvidt man skal erstatte den med en ny bold, eller man skal nøjes med at spille med de fem. Jeg forstår ikke, at danskeren gider at starte den diskussion nu. Det kan være en lidt bevidst strategi for at bryde Varsaks rytme. Hvis han der har nogen. Lad os nu se. Han er i hvert fald næsten pinen nødt til at holde sin sav nu, hvis han ikke vil være ude af Copenhagen Open, næsten før den er begyndt for ham. 15 år. Høj returnering af Federlein. Postkassehøjde. Som ikke er dyb nok. Men stadigvæk 40-30. Og også parti til Varsak. Bringer sig altså på 6-5. Varsak
kneb og sætte sig til at snøre sko, hvis man ikke aner, hvad man skal gøre. Om ikke andet så for at bevare koncentrationen. For det har han enormt brug for nu, hvor han skal ud og udligne. Så han får en tiebreaker. Jeg er ret sikker på, at Frederik Wetterlein meget, meget nødig vil ud i tredje sæt. Selvom han ellers har en pæn statistik i 60-1 kampe her på det seneste. Han har vundet de seneste 6 60-1 kampe, han har været ude i. Og det siger vel også noget om mental styrke. Ja, det siger noget om, at Federlein er ved at komme tilbage til et niveau, vi har set ham på indimellem. Men det er jo lige så rigtigt, at samtidig så frygter man, at han begynder at spille som en jojo igen. Men det kan man jo ikke beskylde ham for i dag, for næsten uanset hvad der sker, så er han maksimalt medskyldig. Vasek her har virkelig domineret den her kamp på godt og ondt. Frederik Federlein skal i hvert fald save bagud 5-6 i andet sæt. Og skal altså holde sin serv for at undgå, at vi kommer ud i tredje afgørende sæt. Den var op og snuse til loftet her i KB-hallen. Ikke udnytte det. Rigtigt.
2-1. Og endnu en gang er det fordi Varsings returnering tvinger Federline til at flugte enormt defensivt. Så den lægger selv hovedet på hukkeblokken. Det er relativt enkelt for tjekken at vinde det point. Ja, det virker som om han har skruet tempoet lidt op. Varsek. 3-1. Den er desværre lige udenfor. 4-1 til Varsek. Federline, han holder begge sine server, hvis han ikke skal tabe det her andet sæt. Og det gør han på en eminent første flugt. Ellers en fremragende serveretonering, Varsek sætter ind her. Godt kontrolleret. Og den er simpelthen så hård, den returnering, hvis ikke Frederik havde læst den, så ville han aldrig nå ud til den. Dejligt at se, at han forløbig bevarer koncentrationen. Gjorde han desværre ikke. Der. Og endnu et minibrud. Varsek altså foran 5-2. Og holder han sine to server nu, Varsek, så skal vi ud i tredje afgørende sæt. 6-2 og sætbold. Det han skal. Han skal sørge for, at Varsek kommer til at flugte opad, eller halvflugte opad. Hver gang man giver ham vinkel og mulighed, så slår han jo vinder, eller i hvert fald går han efter den. Ja, igen. For kort en anden save. Han bliver straffet prompte, og det giver andet sæt til Daniel Varsek, bringer altså balance i regnskabet. Og så sidder han der og griner lidt. Jeg har meget, meget svært ved at forstå, hvad han egentlig vil med det. Men det vil jo vise sig i løbet af de næste par partier, om han bare vil ind og markere, at han godt kunne banke Frederik Federlein i et sæt. Og så om han smider tredje sæt, som han gjorde med det første. Det er fuldstændig umuligt at sige på nuværende tidspunkt, synes jeg. Der fortæller os, at begge spillerne nu altså har lagt sig fast på, at de vil have cirka halvdelen af deres første server i spil. Set med danske øjne kunne man godt ønske, at Frederik var i stand til at hæve den procent sat op i nærheden af de 60. Vil pynte gevaldigt på det her hurtige Supreme Court.
vi har her i KB-hallen. Det vil give ham nogle flere lette point. Men er altså endnu ikke blevet brudt. Og holdt sin serv hele vejen igennem. Og tabte altså kun andet sæt på en tiebreak. Og starter tredje sæt. Med et S. Eller med et næsten S. God dybde på den. Så er
massevis af holdled for at holde det her angrebslag nede. 40-0. Parlamenterer med
dommer Craven uden for billedet, men accepterer åbenbart kendelsen. Craven sidder også så tæt på, at han skulle kunne være stand til at overrule, hvis han ikke havde samme opfattelse som linjedommerne. Men i hvert fald mulighed for Federer til at bryde. Og det gør han. Vinder 5 point i rap. Og bringer sig foran 3-1. I tredje sæt. Og så får han samtidig en advarsel for at skyde bolden op i den gamle KB-hals tag. Ja, jeg skulle lige til at sige, at det kan være, at Craven han ved, hvor skrøbeligt taget her i KB han måske er. Men det var selvfølgelig ikke for at gøre nogen ondt, at Vasek gjorde det. Det var ren sløseri, at han tog den der lette lukning ud. Det må også være deprimerende for Jacken at spille som kvartpose nødder i første sæt, og så alligevel gå ind og kan løfte sit spil lidt, vinde anden tæt, og så er han måske ved at formøble det hele på 5 lette point, han sender i Federleins favør. Men Federlein tager altså foran 3-1 og med nye bolde. Vi kan se, at Vasek sætter sig overhovedet ikke i stilling til sin returnering. Står på glade fødder og venter på serven. Og 40-0. Federer tilbage på sejrskurs. Tør jeg godt sige. Ja, det kan du jo godt sige. Han har endnu ikke afgivet et point i sin serv i det her sæt. Ja. Nu tror jeg, Vasek lige så godt kan begynde at studere flyplanerne afgangene København. Sankt Petersborg. Det tror jeg, han har gjort. Og han sender sådan en bold ud, så er den jo helt ukontrolleret. Du mener, der er en aftenflyver, han kan nå? Det skulle ikke undre mig, om han har tjekket af. Spil. Og Federlein altså foran 4-1 i tredje sæt. Efter, som vi kan se, har vundet første sæt 6-2, tabt andet 6-7. Og har altså endnu ikke været i nærheden af at blive brudt. Her får vi lige Federleins eminente lob fra et par bolde siden. Det var i forrige serveparti. Men det interessante ved den her statistik er jo, at Federlein begynder at lave flere og flere uprovokerede fejl, hvor han har ligget meget, meget bedre end Vasek. Er de ved at ligne noget nu? Her fremprovokerer han en eminent forhånd, longline. Er 15. Og den sidder lige så smukt som det lop vi så i slow motion før. 5 cm fra baglinjen. Det kan ikke gøres smukkere. Det er utrolig så god en kontrol, Frederik Federlein har over sin tohånds baghånd. Og der får han lidt hjælp af netkanten, Daniel Vasek, af 30.
dobbeltfejl. Giver ny hovedmulighed til Frederik Federlein. Mulighed for at komme på 5-1. Dermed definitivt putte Varsek ned i sækken.
ikke finde på mere at sige om Vasek. Jeg synes, det, den måde, han spillede det sidste point på, var... Ja, tjusket er det faktisk for lidt at sige, ja, den sammenhæng. Sagen er jo, at nu har Vasek simpelthen båret Frederik Fetterlein hen til målstregen, men det er altså danskeren selv, der skal hoppe ind over den. Han er selvfølgelig ikke decideret at slå bolden ud, vel? Jeg er da glad på Frederik Fetterleins vegne. Jeg synes, at det er fint, at han får lov til at spille sig varm. Det var jo en kedelig lodtrækning. Havde Daniel Vasek valgt at spille 100%, så tror jeg, det var blevet meget, meget svært for Fetterlein at vinde den her kamp. Så på den anden side, når Frederik Fetterlein har overlevet sådan en modstander, hvis han da gør det, så ligger lodtrækningen jo meget godt for ham. Ja, endnu en gang Fetterleins. Ja, hvad skal man kalde det? Akrobatik. Ja, godt ord. Tilsæt lidt turbo. Daniel Vasek saver bagud 2-5 i tredje afgørende sæt. Skal holde sin sæv, hvis han vil blive i kampen. Men det kan selvfølgelig være, at taxaen holder parat uden for KB-hallen, parat til at køre ham til lufthavnen, så han kan komme videre til St. Petersborg og få trænet nogle dage. Det ser ud som om han i hvert fald mentalt har været i Rusland de sidste par timer. Den er ude, den der. Og Craven er også ind og overrule den. Fuldstændig korrekt. Tydeligt ude. 0-15. Fetterlein. To bolde fra en anden rundekamp mod Philip de Wulf. Og så er vi fremme med en matchbold på en flot forhåndsreturnering. Og ikke alene en matchbold, men hele tre af slagsen. Den blev lidt kort. Vaseks returnering. Fetterlein rykler frem til den, overlever i første omgang. Gør tjekken, men altså stadigvæk to matchbolde til Frederik Fetterlein. Fetterlein eliminerer den måske værste spiller nede i bunden, så ser det altså pludselig enormt positivt.